Det er noget rigtig skidt, det der, for Erik Johansson ser det ud til. Hans nye korsbånd. Ja, det er vi i gang. Det er vi i gang, ja. Man føler sig lidt alene, eller man skal sige. Man føler som man går på en vej, som er lige ved siden af motorvejen, der holdet kører. Good luck, boys. One last push, Erik. Ready? Push. Long ones. Jeg ser det her som en periode, der man kan bygge sin krop op fra grunden igen. 1% better every day. Easy work. Jeg savner dem meget, men jeg savner fodbold meget mere. Hvad så? En kort? Ja, min første træning i dag. It's also a big day for FC Copenhagen. Erik is making his comeback after a crucial ligament injury.